Hej så folkens, og velkommen til. Vi skal lave en lille caseåbning ting. Og i dagens anledning, fordi det er en speciel dag, jeg har fået, der er nogen, der har givet mig nogle keys via, inde på min stream har jeg sådan et, sådan et link, sådan et trade link. Og der så jeg har så fået nogle keys. Nu tænker jeg, så lad os prøve at fyre nogle keys. Jeg købte lige tre kroma 2 keys, fordi der var tre kroma 2 cases, og jeg synes kroma 2 cases er sygt fede. Ved min side har jeg den altid dejlige og skønne, nogle gange ondskabsfulde Dulemaren, som skal hjælpe mig med at åbne de her kasser. Derfor er det så sådan, at hvis jeg får noget dårligt, så skal jeg selvfølgelig straffes. Og derfor er det her, hvad man kan kalde en ketchup-åbning. For også ved min side, den fucker greenscreen rimelig meget op på, det er en ketchup, det er en Heinz. Ingen sponsor, vil jeg lige indskyde her. Ja, I får at se, hvad der sker. Hvis jeg får under lyserød, så hælder hun ketchup i hovedet på mig. Det er godt nok koldt. Det er ikke sjovt skridt. Satans. Stop for det overstået for helvede. Det er godt, du er sød ved mig, der kunne lige komme sådan en lille smule på. Der var den der banan, jeg ville sygt gerne have haft den der banan. Fuck mig. Vi går videre til chroma casesne, tænker jeg, for dem har vi nogle ekstra keys af. Dem har jeg 4 keys af. Har jeg ikke 5? Wow, jeg har fået en nøgle for meget. Nå, whatever. Så må vi købe en case. Fuck nu af! Der kom meget på skat. Hvad sker der? Der ligger der også sådan en kage. Fucking ketchup på mit hoved. Og den er fucking lækker, den der dog. Det er stadigvæk under lysrød, så fyr den af, skat. Ej. Okay, kom nu. Og der var den der galille, der. Jeg vil sygt gerne have den der galille. Fuck! Ej, prøv at se en kæmpe... Ej, nu begynder det at løbe. Ej! Nej. Det er ikke sjovt, skat. Fuck. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gider det her overhovedet. Ej, jeg kan bare lugte. Nu der stinker bare ketchup nu. Okay guys, jeg er lige ved at købe den, en ekstra kromakasse her, fordi vi havde en nøgle mere. Godt. Så kan vi lige få den. Lad os gøre det her. Kom så, giv mig noget godt. Giv mig nu den der fucking galille! Bum! Møj! Skat! Nej! Jeg er nødt til at få det til at løbe den anden vej. Fordi ellers så løber lige ned i øjnene på mig. Ej, hvor er det klar med det her. Ej, nej, det kommer til at gå. Det bliver så fucking okay. Huntsman, lad os gøre det her. Fuck, hvor det stinker af ketchup. Ej, nej! Giv mig en... Det er jo ikke min skyld, det her. Fuck mig. Ja, videre. Kom. Nej. Nej.
Der er jo ikke noget lyserødt i den kasse der overhovedet. Fuck dig. Ej, skat! En heaven guard. Skal vi komme til at løbe tør for ketchup lige om lidt, skat? Ej! Hold kæft, hvor er det dumt det her! Og der stikker så meget ketchup. Ej, okay, det sidste kom nu. Nu skal der, jeg skal have en kniv. Jeg skal have en kniv nu, please. Giv mig en lille bitte. Ej! Den er lysrød! Skat, den er lysrød! Jeg skal ikke have noget. Jeg skal ikke have noget. Tusind tak, fordi I gad os med, folkens. Jeg er helt... Tusind tak, fordi I gad os med, folkens. Det har været meget mærkeligt at lave den her video. Ret ulækkert, vil jeg sige. Men prøv det selv derhjemme. Hvis I får mindre end lyserøde items, så skal I da have noget ketchup i ansigtet. Ja, prøv med remoulade, hvem ved. Jeg kan anbefale ketchup, fordi det er ret ubehageligt nu. For der er lidt eddike i, så jeg kan faktisk mærke, at det begynder at brænde lidt i huden. Tusind tak, fordi I så med, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.